Der afholdes en årlig sommerfest. Det lyder da meget fedt. Er det ikke lidt sådan noget bongomusik og pølsefest? Prøv at læse videre så. Det første år sponsorerer Søm et kæmpe setup med flere artister, god mad og stemning på toppen af Colosseum. Det kunne jeg egentlig godt forestille mig, sådan at man står oppe på toppen, og der er drinks, der er mennesker. Det er sindssygt fedt! Udover koncerten, så er der også de her 6 tagterrasser, hvor man kan møde folk, der har samme interesser som en selv. For eksempel så står jeg i strikkeklubben, så kan man også løbe, paddle, tennis. Man kan også komme i strikkeklubben der på anden.